har valgt en overlocker fra Ritzner 788 og er sikkert nu meget spændt på, hvad du kan lave med din fantastiske nye maskine. Jeg er menu for Curlys og har i de sidste 20 år stort set kun beskæftiget mig med overlockere og covermaskiner. Jeg holder kurser i hele landet mellem Hamburg og Zürich, og i nogle år har der også været Curlys videoer. Det særlige ved Curlys videoer er, at jeg selvfølgelig tager alle de spørgsmål og emner, der opstår på kurserne, med ind i videoerne. At du ser alt helt præcist, som om du stod ved siden af mig på et rigtigt kursus. Og vi klipper ikke væk, når det bliver svært, men holder ekstra fokus på det. For netop de ting, der sker for os her under optagelsen, eller selvfølgelig også, når vi syr privat, sker selvfølgelig også for dig derhjemme. Jeg følger dig gennem hele din maskine, det vil sige, at vi ser på, hvordan du præcist tråder den i og om. Vi ser på ärmen nålar og tråd. Vi ser på, hvilke sømme du kan lave, og vi starter med det medfølgende tilbehør. I din kasse har du blandt andet fundet en brugsanvisning. Denne brugsanvisning er vigtig, fordi du hurtigt kan finde alt, hvad der er værd at vide, og bare slå det op. Selv hvis du kører til et sygtræf eller til en veninde, så pak brugsanvisningen med, så kan du være sikker på, at du kan løse og indstille enhver lille ting. Så har du i dit tilbehør en pinsel, som er der behjælpelig især ved indtrådning. Du har denne lille undbrakonøgle, som du skal bruge til at sætte nålene i og tage dem ud. Så har du skruetrækkeren, som du skal bruge til at løsne stingpladen, når du vil rense under den. Du har penslen til at børste alt ud, men den er også behjælpelig, når det handler om at sætte nålene i. Den lille konverter her, den var i en plastikpose. Den skal du altid bruge, når du vil lave en søm uden overgriberen, f.eks. til totrådede sømme. Og det flyder bare præcis derhen, hvor det skal. Så brug venligst kun det og ingen anden olie. Så har du her disse trådrullestoppere, som du altid sætter på dine trådruller, hvis de er for lette, og der er fare for, at de hopper op under syningen. Du har her affaldsbeholderen, som du klikker fast foran på din maskine, så alt affald og afskær kan flyve ned i den. Trådrullene, dem skal du altid bruge, hvis din trådkejle måske allerede er lidt mere tom eller lidt løst viklet. De er der for at holde tråden på kæklen, så den ikke falder ned og måske hænger fast i bunden af din kækle. Så har vi her strømkablet og din fodpedal forbundet sammen. En afdækning, en støvbeskytter, som du kan bruge til at beskytte din maskine mod støv, når du ikke bruger den. Og så var der også 5 små fødder med til din maskine. Blindstingfoden, der sat ved siden af payhjelfoden. Elastik, børstefoden og helt ude i kanten rynkefoden. Desuden lå der i tilbehøret til din maskine en lille pakke nåle. Og med spørgsmålet om nåle starter vi nu som det allerførste. Ved levering er der isat nåle til vævet stof i din maskine. Det betyder, at hvis dit første projekt består af vævet stof, så kan du bare lade nålene sidde i og kunne stort set sy med det samme. Men hvis dit første projekt består af strikket stof, skal du skifte maske. Vrøv, du skal skifte nålene. Og i løbet af tiden, senest efter første eller anden vask, ser man disse huller meget tydeligt. Forskellen mellem nåle til vævet stof og strikket stof ligger i spidsen. Spidsen på nåle til vævet stof er spids, spidsen på nåle til strikket stof er let afrundet. Ligesom ved strikning bliver maskerne bare fortrængt der. Hvis du vil sy tynd silke eller en batiste eller en organza, kunne du også bruge Microtex-nåle i din maskine. Men hver gang du bruger strikstof, skal du enten sætte de medfølgende A-nåle i, eller jersey eller super stretch nåle. Hvad er forskellen mellem HA-nålene og jersey-nålene? HA-nålene har simpelthen et lidt større øje, og dermed en lille smule lettere tråd.
Desuden skal du, uanset hvilket projekt du arbejder på, altid sørge for, at du har sat den rigtige nålstørrelse i. For også den forkerte nålstørrelse kan ødelægge din søm, ligesom den forkerte nåltype. Hvis du har en forkert nåltype og en forkert nålstørrelse i din maskine til projektet, kan du betjene din maskine lige så godt som du vil. Du får ikke en pæn søm. Derfor skal du være opmærksom på typen og være opmærksom på størrelsen. Jo større tallet er, desto tykkere er nålen. Det betyder, at en chassernål er betydeligt tyndere end en nassernål. Som det aller sidste om nålene, kort sagt. Hvis du bruger meget tynde nåle, f.eks. Chasser Microtex til orga, så anbefaler man langsomt med maskinen. Fordi maskinen retter jo meget hurtigt, og hvis du syr meget hurtigt, så flyver nålene en lille smule frem og tilbage, og der er faren simpelthen meget stor for, at en nål knækker. Vi skifter nu nålene, før vi tråder fra de indsatte vævede stofnåle til de medfølgende HA-Waser-nåle. Men før vi gør det, ser vi først på, hvad alle knapperne og krogene og håndtagene på din maskine egentlig helt præcist er til. Vi starter med de ting, du har her til venstre på din maskine. Her bagved er det differentiale. Et differentiale betegner ikke en lille reservedel eller noget, som mekanikeren kan sætte ind og tage ud. Differentieret. Hvis dit differential er indstillet til 1, vil du have en jævn transport. Det betyder, at lige så hurtigt som stoffet transporteres bagud under foden med transportøren foran, lige så hurtigt tages det også af transportøren bagpå. Men nogle gange sker det jo, at et stof f.eks. kommer krøllet ud. Det er præcis derfor, du har differentialet. Du går ind i det øverste område af differentialet, og jo længere du kommer op, desto mere skubbes dit stof sammen. Det betyder, at krøllen modvirkes mellem fod og transportør, og dit stof kommer helt glat ud bagpå. Og der følger allerede, at du fremragende kan rynke i differentiale 2. Det stik modsatte er tilfældet, hvis du går ind i det nederste område af differentialet. Nogle gange syr man disse helt tynde stoffer, silke, organza og batist, og de kommer ud af maskinen, og man ser dem ligge sådan, og man vil egentlig gerne trække dem lidt i længden, fordi de er krøllet lidt sammen. Til det bruger du differentialet i det nederste område. Og resultatet, der så kommer ud bagpå til sidst, er virkelig vidunderligt glat. Hermed regulerer du din stinglængde. Som grundregel kan du huske, at jo grovere dit stof er, desto længere må dit sting være, og jo finere dit stof er, desto kortere må dit sting være. Man vil jo ikke sy silke med en stinglængde på 4, og man vil ikke sy jeans med en stinglængde på 1. Med dette håndtag slår du din kniv til eller fra. Her er den slået til, der ligger den plant med stingpladen og bruges ligesom ikke. Når du slår den fra, falder den ikke straks ned, men du skal trykke den ned med fingeren. Når du slår den til igen, kommer den automatisk op i det næste sting, du syr. Der er kun meget få situationer, hvor man bør klappe kniven væk. Faren, når man syr uden kniv, er altid, man med sit stofstykke har lagt stoffet ud over knivkanten. Desto større er faren for, at griberne knækker, fordi trådafgivelsen simpelthen er beregnet til at lægge en pæn søm rundt om din skærekant. Hvis du nu foran, især med tykke stoffer, kommer for langt væk til højre, er der faktisk en risiko for, at dine griberne går i stykker.
Med stingbræddehjulet regulerer du afstanden mellem din knivs skærekant og dine indsatte nåle. Drej det en gang fra højre mod venstre og fra venstre mod højre. Og så ser du, hvordan din kniv bevæger sig hen mod nålene og væk fra nålene. Og jo finere dit stof, desto smallere må dit sting være. Alt dette opsummeret vil betyde, at du for eksempel kan sy en jeans med et bredt sting og med et langt stinge, mens du syr en silke eller en organza med et smalt sting og et tættere sting. Så lad os kigge lidt på samme side af maskinen. Og vi har bagpå en lille knap, og når din trykfod er oppe, så kan du trykke på knappen, og så falder din trykfod ned. Fordi man så simpelthen har det allerbedste udsyn til nålene, og også rundt om kniven. Man behøver ikke at lave slalom med sine tråde rundt om kniv, fod og stingplade. Men kan lægge trådene helt enkelt til side, trække dem bagud, og til sidst sætte foden på igen. Hvis du nu vil tage trykfoden af til siden, trækker du den simpelthen væk mod venstre. Hvis du vil sætte den på igen, så bringer du den her frem, lægger den med den lille bøjle præcis under fodholderen, sænker din trykfod, og så klikker den som regel straks på plads. Hvis den ikke gør det, trykker du en gang her bagpå på denne lille knap, og så falder den straks i hak. Og som det sidste har vi her på denne side af maskinen din friarm, som du kan bruge, hvis du simpelthen ikke vil sy bagud. Men simpelthen blive foran, og simpelthen bare skubbe videre i små stykker. Lad os nu kigge på højre side af din maskine, så finder vi der 3 muligheder, hvor du kan påvirke tingene. For det første er det her din tænd-sluk-knap, og bag ved din strømkabel hugget i din fodpedal. Straks vil begynde at sy i det øjeblik, du træder på fodpedalen. Det betyder for dig i praksis, at hvis du ved et uheld træder på pedalen, går nålene i gang, det vil sige, at maskinen begynder at sy. Derfor tippet, altid når du skifter nåle, altid når du her foran ved nålene roder med fingrene. Så kan jeg kun anbefale dig, sluk maskinen, for det sker faktisk relativt hurtigt. At man ved et uheld kommer til at træde på fodpedalen. Med åben frontklap kan Gritsner ikke begynde at sy. Her på siden er der nemlig indbygget en lille sikkerhedsafbryder. Og i det øjeblik klappen er åben, kan du ikke få maskinen til at køre med fodpedalen. Du har også din spændingsudløserknap her på højre side. For trådspænding fungerer sådan, at hvis du har indstillet trådspændingen til 9, tag engang en tråd, læg den mellem dine fingre, tryk meget hårdt sammen, træk her foran, så vil du mærke, at tråden kun er meget svær at trække ud af fingrene. Ved trådspænding 0 er skiverne ikke helt åbne. Så du kan trække tråden ud, men de rører stadig let ved hinanden. Ved Gritsner har du ingen spændingsudløsning, når du løfter trykfoden op. Ved Gritsner har du først en spændingsudløsning, når du trykker spændingsudløserknappen ind her. Først der går dine spændingsskiver helt fra hinanden, og tråden kan glide ind imellem ved trådning, eller tråden kan simpelthen trækkes ud ved aftrådning. Det betyder, at du nemmest kan bevæge dine tråde manuelt, når du trykker på denne knap her. Desuden har du selvfølgelig også dit håndhjul på din højre side, som drejer mod dig, når maskinen kører. Lad os nu se, hvad du egentlig finder inde i din maskine. Vi har 2 fastmonterede griber. Under syningen er den øvre griber enten over stingpladen eller ved siden af, men den er aldrig derunder. Det her er din nedre griber.
Hvorfor er det helt præcist vigtigt at vide? På et tidspunkt i løbet af dit sygeliv, sandsynligvis før, snarere end senere, vil du komme i en situation, hvor du skal justere enkelte tråde. Og så er det meget vigtigt, at du helt præcist ved, hvilken tråd i din søm, der egentlig kommer hvorfra. Er det en gribetråd? Er det en nåletråd? Og hvis det er en griber, er det den øvre eller den nedre griber? Men hvis du ved, at din øvre griber altid er øverst, og din nedre griber altid er nederst, og du kigger på din nåle. Dine nåle går ned i stoffet, bliver fanget af øvre og nedre griber. Kom op igen. Transportøren transporterer dit stof bagud, og nålen stikker ned igen. Og da vi lige har kigget, og den øvre griber altid er øverst eller ved siden af stingpladen, kigger vi nu her på en søm, og så ser vi helt præcist, at vi i modsætning til denne side har 2 nåletråde på den side. Når vi nu ved ud fra nåletrådene, hvad din overside er, så er det selvfølgelig helt logisk, at dette her er din øvre griber, og det andet er din nedre griber. Så har du 2 knive på din maskine, dels den bevægelige øvre kniv og den ubevægelige nedre kniv. Hvis du ved et uheld skulle sy over en nål, så er det faktisk i 90% af tilfældene sådan, at din øvre kniv får en lille kant, og så får du ikke længere en rigtig pæn søm. Derfor kan jeg kun anbefale dig at undgå knappenåle med overlockeren, indtil du er helt sikker, og indtil da brug clips. Din knivbredde, som vi jo allerede har talt om, justerer du med dit hjul til indstilling af stingbredde. Så har du her foran dine fingre. Jeg kalder den faktisk gerne rullesømsfinger eller stingbreddefinger. Din rullesømsfinger justerer du med denne lille hvide krog her. Når du er på N, din stingbreddefinger klappet frem. Når du går til R, er din stingbreddefinger trukket tilbage. Hvad helt præcis bruges din stingbreddefinger til? Forestil dig, at dette her er dine 2 griber, øvre griber, nedre griber, og indimellem sidder din stingbreddefinger. Din maskine afgiver garnet, og ved hjælp af stingbreddefingeren, som er skubbet frem, stabiliseres din søm og kan lægge sig pænt omkring kanten. Hvis stingbreddefingeren nu trækkes tilbage, og du øger trådspændingen en smule, kunne stoffet for eksempel blive trukket rundt om kanten, fordi stabilisatoren i sømmen mangler. Det forklarer også allerede, hvorfor der her foran står et lille R og et N. R står nemlig for rullesøm. Og hver gang du vil lave rullesøm, trækker du din stingbreddefinger tilbage, så kan dit stof i forbindelse med en øget trådspænding lægges om, eller den ombukkede rullesøm kan opstå. Hvormed du kan justere, hvor kraftigt din fod trykker på dit stof, og hvordan stoffet sammen med transportøren transporteres bagud. Jo grovere dit stof er, desto kraftigere må dit trykfodstryk indstilles. Og når du drejer det til venstre mod uret, mindsker du trykfodstrykket. Efter al denne teori, som dog er virkelig vigtig for netop at kunne håndtere de mest forskellige materialer. Ved trådning er det meget vigtigt, at trådstativet under alle omstændigheder er helt trukket ud. Og der vil jo gerne vil skifte trådene og også nålene med det samme. Det vi har her foran kaldes for strækning. For at få din tråd ud af maskinen nu, er der forskellige muligheder. Desværre hører jeg ret ofte, at syreskerne får tippet om bare at sy tomt, altså bare give gas. Men det indebærer, at din trykfod skraber tomt på transportøren. Og jo oftere den gør det, desto mere graver de små transportørtænder sig ned i din fod, og efterlader med tiden simpelthen rigtig dybe riller. Det vil jeg altså absolut fraråde dig.
Også med det har jeg haft meget dårlige erfaringer på kurserne, fordi damerne ofte bare holder kæden fast og ikke trækker, så står maskinen stille, og bagefter har man faktisk et næsten uløseligt trådkaos. Derfor gør jeg det altid anderledes. Du åbner din maskine, og nu husker vi, at grineren jo ikke har en spændingsudløser, når du løfter trykfoden, men den har spændingsudløseren, når du trykker på denne knap her på siden. Du tager altså en pincet, trykker her på knappen og går her direkte bag spændingen. Og trækker dem her i dette runde forløb, trækker du de 2 nåletråde frem. Når det handler om, hvordan dine spændinger er her, så har du her din venstre nåle, der er din højre nåle, her er den øvre griber, og der er den nedre griber. Vi har altså først trukket de 2 griber ud af maskinen, og derefter de 2 nåle. Nu kan du bare tage fat i din trådkæde her bagved. Så tager du dit håndhjul, altså hvis du stadig har en sammenfiltring der, så tager du dit håndhjul, drejer det fremad, og det er så langt, indtil dine nåle allerede på vej op igen. Kan du bare trække trådene lige bagud. Vigtigt er, at du under alle omstændigheder trækker lige bagud, og ikke ud til siden. Det er ligesom på covermaskinen, altid træk pænt bagud og aldrig til venstre. For at skifte nålene nu, hvilket vi gør, før vi ændrer trådene, tager vi først trykfoden af, så vi simpelthen kan se meget bedre her foran ved foden. Så drejer du håndhjulet, så din griber forsvinder foran nålene, og du har fri adgang til nålene. Så tager du din lille pensel, som har hullet her på siden, og stikker den ind i nålen nedefra. Og så tager du din undbakkernøgle og løsner din nåle ud for ovnen. Og på samme måde sætter du så nålene igen. Du skal sørge for, at den flade kolbe vender væk fra dig, altså bagud mod maskinen. Gå først ned i stingpladen med nålen og kører så lige op. Her skal du absolut sørge for, at begge nåle er helt oppe. Jeg gør det gerne sådan, at jeg derefter holder begge nåle fast med fingrene igen, løsner begge let, skubber helt op og så strammer rigtigt fast. Vi tager de medfølgende tråde af maskinen. Og hvis du gerne vil arbejde med disse helt store overlokkoner, så kan du nu bare stille dem ovenpå, lad disse små hætter sidde på. Fordi med hætterne har de store koner, har de et rigtig godt hold. Men vi vil arbejde med de mindre koner, og hvis du sætter de mindre koner på disse hætter, så flapper de frem og tilbage. De har slet ikke et ordentligt hold. Derfor tager vi nu hætterne af maskinen. Der ser du også med det samme noget, som naturligvis også sker for dig derhjemme, når du tager de store koner af. Sker det nogle gange, at disse hætter simpelthen bliver siddende i konerne. Hvis de ikke rigtig kommer ud, så går du bare ind fra ovnen med en pincet. Og så kommer de, og så skyder de ud for neden. Du sætter simpelthen de små koner på maskinen nu, uden hætterne. Og da vi jo nu arbejder med de mindre koner, kan du sætte trådrullestopperne på fra oven på holderen. Når du tråder, skal du sørge for, at du først tråder overgriberen, derefter undergriberen, derefter den venstre nål og derefter den højre nål. Først går tråden ind i forspændingen her foran dig, og derefter lader du den ned på den. Du skal altid gå igennem den grønblå punktmarkering med din overgribertråd. Det vil sige, her vil denne naturligvis kun gennem den øverste. Derefter trækker du tråden herover for oven og går derefter gennem overgriberen. Også undergriberen skal naturligvis have bagved ind i forspændingen. Løber derefter her igennem foroven og kommer ud her forneden. Med din undergriber følger du den gule markering. Det vil sige, at du går først ind her. Så har du her ved begge steder den gule markering. Her skal du naturligvis også under begge. Derefter kører du her gennem denne holder.
Ved overlockerens undergribere skal tråden, når den skal igennem undergriberen, altid komme bagfra venstre. Der findes alle mulige forskellige varianter, også maskiner, hvor du her manuelt skal tråde igennem derhen bagved. Den går nu her igennem de to kroge, går igennem her for oven og derefter direkte ind i øjet. Der hører den til. Nu kan du her foroven med dine fingre udøve lidt træk. Og så bliver din undergriber præcis der, hvor den skal være. Og nu ser du også, hvorfor jeg gerne tager trykfoden af, når jeg tråder for. Du kan nu simpelthen lægge tråden her bag kniven og bare trække den bagud. Og så har du dine to gribertråde præcis der, hvor du også gerne vil have dem. Efter gribertrådene tråder vi nu til sidst nåletrådene i. Ligesom griber hænger nåletrådene også her foroven i galgen, og vi starter med den venstre nåletråd. Du lægger tråden her foroven ind i forspændingen. Går bag denne sølvfarvede krog. Jeg får oven igennem denne holder. Og kommer derefter ud ved til nåletrådene. Derefter lægger du din nåletråd her bag denne sølvfarvede klemme direkte over nålene og tråder derefter igennem øjet. Den højre nåletråd tråder du på samme måde. Igennem spændingshjulet, her igennem den sølvfarvede krog. Og herfra deler de to nåletråde deres trådningsvej. Over den sølvfarvede holder bagved og derefter ind i øjet. Nu har vi jo trådet med trykfoden oppe, men har ikke en eneste gang betjent vores spændingsknap, vores spændingsudløserknap. Jeg har vendt mig til, jeg gør det altid sådan, at jeg betjener udløseren til sidst. Derfor lader jeg den helt ude. Når jeg har trådet alle trådene, tager jeg alle trådene bagfra, trykker på knappen, trækker jeg alle tråde samtidig. Og jeg kan nu være sikker på, at alle tråde ligger præcis, hvor de skal ligge. Lukker maskinen og sætter affaldsbeholderen på foran, for at din affaldsbeholder klikket på lige så pænt som min. Tager du din beholder, den har jo her foran to små forhøjninger. Og du vipper den nærmest sådan ind under maskinen, eller rettere skubber den sidelæns ind under maskinen, som om du vil løfte maskinen en smule med disse to forhøjninger. Så klikker den altid ind præcis som den skal. Jeg bruger den jo gerne som aflæggerplads, også til mine små klemmer, så ved jeg altid, hvor jeg har den. Efter alle disse forklaringer går vi nu endelig til vores første søm. Men al denne teori er simpelthen super vigtig, fordi markedet tilbyder så mange forskellige materialer. Tilbyder, og du har sådan en fantastisk maskine, hvor du kan indstille så mange ting, og egentlig også forberede dig rigtig godt på et hvert stof, og bearbejde et hvert stof rigtig godt. Så at alle forbindelserne med tiden simpelthen vil lukke sig mere og mere, og du vil forstå mere og mere, hvorfor du ved dette stof snarere skal bruge denne stinglængde, og ved et hvert stof måske snarere differentialet.
Vi har først en jersey, som vi også brugte med nålene, HA-nålene. Indstillingerne på min maskine er, at trådspændingerne alle er på 4. Min trykfod er nede. Mit differentiale er på 1, min stinglængde på 2,5. Min kniv er naturligvis slået op, og min stingbredde er på 6. Hvorfor nævner jeg specifikt den opslåede kniv? Fordi hvis du på et tidspunkt er færdig med en søm, så sørg altid for, at du starter din nye søm med kniven slået op. Om nødvendigt til drejer du håndhjulet mod dig, indtil din kniv er helt oppe. Hvorfor? Jeg ser desværre meget ofte, at damerne er ligeglade med, hvor deres kniv står. Det betyder, at begge stoffer på et tidspunkt rammer kniven, og i værste fald er din kniv lige nede. Det nederste stof skubbes dog længere fremad. Det betyder, at du i bedste fald kun har en forskydning. I værste fald er dit øverste stoflag foldet om. At sy en trådkæde før syning er absolut ikke nødvendigt, fordi det jo igen vil betyde, at du skraber nøglen med din fod over transportøren. Derfor tager jeg simpelthen mine starttråde, holder dem fast bagpå, bare holder de første 2-3 sting fast her bagpå og starter så med at sy. Og nu kan man allerede se, at jeg har altid disse 2 fingre med på højde med foden. Og bevæger dem, uanset hvilket stof, om jeg syr tykke eller tynde stoffer, altid med maskinen bagud i den hastighed, som maskinen syr. Sy i DIF-DIF1, fordi jeg fødderne her foran har en knivbeskytter. Det betyder, at du dermed kan spare dig for at skulle dreje på trykfodstrykket, fordi du med disse 2 fingre, med midter- og ringfingeren, simpelthen regulerer, hvor kraftigt dine stoffer skubbes bagud. Hvis man vender sig til at trykke fingrene rigtigt her på siden ned på stoffet og sy bagud i samme hastighed, får man altid et super resultat. Og så kommer din søm ud af maskinen sådan her. Sømmen er ikke god, men den er heller ikke rigtig dårlig. Hvad der er bemærkelsesværdigt er, at den er vidunderligt jævn, men hvad der også er bemærkelsesværdigt er, at den er meget stram. Det betyder, at hvis din søm kommer ud så stram, bør du i hvert fald som det allerførste øge din stinglængde lidt, for at forlænge afstanden herfra og dertil. Det er meget pænt, at vi absolut ingen lukkeoverhæng har foroven. Det er dårligt, den er så bølget. Og netop om denne bølgetid taler vi nu, for der er vi nemlig landet i differentialets dybeste dybder. Så før, da vi berørte differentialet, sagde jeg, at differentialet er ansvarligt for den differentierede hastighed af dine transportører. Og which is a bit. Det betyder, at stoffet blev skubbet ind foran og transporteret med lige så hurtigt, som det blev taget ud igen bagpå. Hvis vi nu gik ind i det øvre område af differentialet, ville den bageste transportør ikke skubbe stoffet ud bagpå helt så hurtigt, som det skubbes ind foran. Hvilket betyder, at dit stof skubbes sammen, og bølgen udglattes. Og hvad vi ser her nu, en absolut jævn, super fantastisk søm. Stingene er en lille smule længere fra hinanden, fordi vi har øget stinglængden. Og vi har absolut ingen bølgeformning mere, fordi vi har sat differentialet i det øvre område. Og foldet ud ser sømmen sådan ud. Jeg vil gerne blive et helt lille øjeblik ved denne søm med dig, før vi straks gennemgår yderligere problemer, der kan opstå, såsom for løs undergriber, for stram nål og den slags ting.
Og før vi taler om de yderligere søm for. Jeg har nu 4 Ackermann overlock-tråde i min maskine. Overlock-garnerne fra Ackermann 120'erne er næsten lidt fyldige, ligesom fyldegarn. Hvis vi lavede den identiske søm med et helt normalt overlock-garn, som jo er lidt tyndere, så har du naturligvis allerede i vores første søm med den oprindelige stinglængde meget længere fra hinanden liggende sting, end jeg havde her, fordi dit garn er tyndere. Derfor skal du ubetinget være opmærksom på det, og derfor er jeg heller ikke tilhænger af universelle regler eller udsagn, som gør det altid sand og stand. Du skal være opmærksom på, hvor tykt dit garn er. Jo tykkere dit garn er, desto længere skal du vælge dit sting. Det afhænger dog naturligvis af, hvilken søm du laver. For en rullesøm vil du jo gerne have relativt tæt. En helt normal 4-trådet overlock-søm snarer ikke så meget. Lad os nu se på virkningen på sømbilledet, når din spænding netop ikke er korrekt. Vi har her et sømbillede, hvor undergriberen er alt for løs. Du kan se, at nåletråden er en hej. Det betyder, at undergriberen egentlig slet ingen spænding har, i dette tilfælde faktisk 0, og trækkes af overgriberen op på oversiden. I dette eksempel har vi en alt for stram undergriber. Undergriberen trækker overgriberen rundt om kanten, og vi har egentlig kun en helt lille smule tråd fra undergriberen. Undergriberen stod i dette tilfælde på 9. Og man ser også her helt tydeligt, at på grund af den så høje undergriberspænding, trækkes din venstre nål rigtigt ned på undersiden. Undergriberen stod i dette tilfælde på 9. Hvis din overgriber ikke er korrekt indstillet, så trækkes den ligesom her af undergriberen rundt om kanten. Og hvis din overgriber er for stram, så trækker den undergriberen opad. Så ser vi her en meget tydeligt for løs højre nål, hvilket man genkender ved, at den danner løkker på undersiden ved undergriberen. En for stram højre nål, ligesom en for stram venstre nål, laver gerne små læg mellem de enkelte nåle. Det vil sige, at nåletrådene trækker sig næsten lidt sammen, og stoffet forsøger at komme op imellem. En for løs venstre nål genkendes helt tydeligt ved, at du, når du folder stoffet ud, ser nåletrådene. Nåletråde, der er for stramme, graver sig altid rigtig dybt ned i stoffet. Her har jeg nu lavet et eksempel for dig med trykfoden oppe, det vil sige, at jeg har ført stoffet manuelt under den åbne trykfod. Man ser, at stingene er relativt uensartede i længden, og over- og undergriberen ligger ligesom ikke rigtigt på deres plads. Det betyder, at du egentlig ikke rigtigt har syet med den rigtige trådspænding. I din brugsanvisning på side 28-29 finder du yderligere mulige fejl i trådspændingen. Her har jeg for dig fra midten af side 29 syet resultatet efter som løsning, der står her: øge spændingen for overgriberen eller løsne undergriberspændingen. Det er dog altid et spørgsmål om, hvordan din aktuelle spænding er. Det betyder, at hvis du har et sømbillede som her, jeg har nu syet med venstre højre nål 4, overgriber 4, undergriber 2,5. Man ser, at undergriberen kommer op. Så vil jeg i denne situation med dette sømresultat altså øge undergriberen en smule. Det er altid et spørgsmål om, hvordan dit sømresultat er, og hvordan med hvilke spændinger du netop har syet. Vi kunne i princippet beskæftige os med emnet trådspænding hele dagen. Det vil vi selvfølgelig ikke. Vi vil fortsætte med at kigge på maskinen og hvilke sømme den tilbyder os. I curly-videoerne om de forskellige emner behandler jeg emnet trådspænding igen og igen, fordi emnet trådspænding simpelthen er noget, du vil beskæftige dig med igen og igen i løbet af hele din syperiode. På den ene side, jo lettere du er i omgang med det, desto lettere bliver det selvfølgelig også for dig. På en ting vil jeg dog gerne kigge på her nu sammen med dig, nemlig har vi her dette sømbillede. Vi har allerede talt om problematikken før. Men på dette sted er nogle andre forhold, der opstår.
Hvad der skete der? Jeg har jo garnrullestopper her på min maskine gå. Disse garnrullestopper her på overgriberen, der er min tråd faktisk blevet hængende. Det kan simpelthen ske, fordi garner simpelthen vikler sig meget forskelligt af. Og også der er vi netop igen i området, at der egentlig slet ikke findes generaliseringer. Jeg har nu taget dem af her fra min overgriber og fra min undergriber. Lad os nu altså kigge videre på maskinens andre sømme. Indtil videre har vi brugt syet den 4-trådede overloksøm. Og den kalder man også overkastningssøm. Har du måske læst før, at strikstof syes sammen med overkastningssømmen? Det vil sige altid, når du en pullover, eller en t-shirt, eller en hoodie, eller hvad som helst, vil sy af jersey, sweat, fleece, French terry, altså strikstof, så bruger du den 4-trådede overloksøm. Den holder dit stof sammen og er alligevel strækbar. Hvis vi nu tager en nål ud, så har vi først og fremmest kantsømmen. Det vil sige, hvis så længe trådene slynger sig præcis ved knivkanten, har vi en konstant overloksøm. Den kaldes også gerne kantsøm. For med den vil du kante vævet stof. Til vævet stof skal du jo bruge universalnåle. Det vil sige, hvis du nu vil tage dine 2 nåle ud, og kun vil sætte den højre nål i igen, som universalnål, så kunne du med den kante et finere vævet stof, for derefter at sy det sammen på symaskinen. Hvis du sætter din venstre nål i som universalnål og lader den højre være ude, jeg tager nu min 2 HA-nåle ud, sætter den højre nål i, igen som universalnål, og så kanter vi lige et lettere vævet stof. Den venstre nåletråd, der ikke er nødvendig lige nu, har jeg taget af maskinen, så den ikke kan filtre sig sammen med de andre tråde op i galgen, mens jeg syr. Jeg lader mit differentiale stå på jævn transport. Min stinglængde sætter jeg til 3. Og min kniv lader jeg selvfølgelig være tilkoblet. Mine trådspændinger er alle på 4, både i de 2 gribere og på den højre nål. Du ser, at min sømslukning er her foroven, præcis ved kanten. Gribere ligger pænt glat an. Vi har undergriberen for neden og overgriberen for oven. Lad os som det næste kigge på rullesømmen ved nitterne. Vi har jo sat den højre nål i, og den højre nål er også helt rigtig til rullesømmen. Jeg ser nogle gange på kurserne, at damerne af bekvemmelighed lader den venstre nål sidde i maskinen. Resultatet, når den venstre nål er sat i, men ikke trådet, er markant dårligere, end hvis du simpelthen tager den venstre nål ud af maskinen, fordi du ikke har brug for den lige nu. Det betyder, at den bageste transportøre er lidt hurtigere. Først syr vi en bomuld, som derved bliver pæn og stram. Hvis du ville sy med differentialtransporten på jævn transport, det vil sige her på 1, kunne det ske, at den trækker sig lidt sammen. Vores stinglængde sætter vi til helt lille, helt kort, meget tætte sting efter hinanden. Vores kniv er selvfølgelig tilkoblet, og vores bredde er smal. Det betyder, at vores kniv er tæt på nålen, og vi har en flot smal søm. Men rullesømmen bruger man altid der, hvor man ønsker en flot dekorativ afslutningskant.
Tricket med rullesømmen er, at din undergriberspænding øges, og undergriberen trækker overgriberen rundt om kanten. Fordi overgriberen trækkes rundt om kanten af undergriberen. Skal du naturligvis også øse undergriberspændingen nu. Jeg har min her nu klokken 6. Desuden er det vigtigt for rullesømmen, at du trækker din stingbrede tunge tilbage her foran. Eller det betyder det så efter, når man skal til essingde dværgfaltek. Det betyder, at din stabilisator ikke længere er i din søm, og at din stofkant dermed lægges om i forbindelse med den øgede undergriberspænding. Ombukket rullesøm er det rigtige navn for det, vi vil lave. Vi lader naturligvis stingbredtungen være trukket tilbage under hele sømmen. Jeg ser også det indimellem, at for at lave den såkaldte overlock muslingesøm, trækkes stingbredtungen nogle gange lidt frem, tilbage, frem, tilbage, frem. Det er en ergoteknik, som Gritsner og Shoethorpe er særlig glad for. Det kan meget let ske, at din stingbredte tunge knækker, og det er bestemt ikke en garantisag. Vi syr nu først i bogmuld og ser derefter på jerseyen. Vi lader indstillingen til det samme på så. På jerseyen ser vi nu her, at tråden ikke rigtig kommer ud bølget. Hvis du ønsker en bølget rullesøm, altså en, der er rigtig flot svejende, så er det på mange maskiner herunder også Gritsner, Subsuerne og Aarhus. Ikke nok bare at sætte differentialet i det nederste område. Det trækkes godt nok lidt ud bagpå, men det er ikke nok. Derfor syr jeg, når jeg ønsker en bølget rullesøm, sådan at jeg trækker lidt i mit stof foran. Det betyder, at du trækker foran, og du trækker bagpå, og har dermed i princippet forlænget din sykant og hjælper stoffet igennem under trykfoden ved denne forlængede kant. Hvis du kun trækker foran og ikke bagpå, så er der fare for, at din nål knækker. Og så har vi her resultatet i jerseyen, naturligvis med jerseynål. Her foran ser man, at sømmen bølger sig tydeligt mindre end her bagpå. Det skyldes, at her foran er det sted, hvor jeg kun har strakt med differentialet, og her bagpå, hvor jeg så også bare har trukket manuelt. Og her er rullesømmen igen med bomulden. Man ser, der trækker sig intet sammen. Det ligger helt glat. Det skyldes simpelthen, at det for bomulden er helt tilstrækkeligt, for at det ikke trækker sig sammen, hvis man bare går en helt lille smule ned med differentialet. Omkring rullesøm er der simpelthen utrolig meget at sige, og der er utrolig mange eventualiteter. Så er det sådan, at man så også kan sy den med meget forskellige tråde, fra helt tyk til helt tynd, altså fra rigtig tyk dekortråd til broderitråd. Man kan sy den med 2 tråde og også med 3 tråde. Men det kunne også være, at for eksempel ventede problemer opstår, som små knuder, der for eksempel stikker ud. Eller dit barn trækker måske altid her i ærmet, og hele rullesømmen bliver slap. Hvordan du lukker en rullesøm rundt, for eksempel efter at du allerede har lukket ærmet, er naturligvis også et emne. Derfor har jeg lavet en hel video kun om rullesømmen. En anden er i øjeblikket stadig under planlægning. Og hvis du gerne vil se den, så finder du den på Curly-siden under fanen Tutorials.
Som sidste søm ser vi nu på fladsømmen. Først og fremmest taler vi om, hvad fladsømmen egentlig er. Man syr den altid med en nål. Og den kan bruges både som afslutning, som forbindelsessøm og også som ren dekorsøm. Men lad os først se på, hvad den egentlig er. Forestil dig, at du har din søm her, og på højde med mine håndflader er din nål. Det betyder, at griberne lægger sig udenom dig. Og har så enten på den ene side stigestinget, eller på den anden side griberne eller griberen, der lægger en helt glat søm oven på hinanden. Du kan sy fletlock-sømmen med både 2 tråde og 3 tråde. Den er ikke angivet i din brugsanvisning. Men da du har den lille konverter, denne hjælpegriber blandt det medfølgende tilbehør, taler vi nu netop om den i forbindelse med flatlock-sømmen. Det betyder, at vi først klipper den højre nåletråd og overgriberen af. Trækker det pænt ud af maskinen. Tryk foden af. Og så skifter vi først nålen, og vi flytter den fra højre side over til venstre side. Personligt kan jeg rigtig godt lide flatlock-sømmen, når den er særlig bred. Du kunne dog rent teknisk også sy den med den højre nål. Når det nu handler om at tråde om. Du kan tage din overgribertråd af og din venstre nåletråd. Henholdsvis din nåletråd sætter du på konen fra den nål, du har sat i. Det betyder, at vi jo har sat den venstre nål i. Derfor sætter vi selvfølgelig også vores kone på pladsen til venstre nåletråd. Konverteren sætter vi straks på. Først tråder vi det, der nu er på maskinen. For nålen kan du ikke bare føre gennem den normale spænding. Vi husker, hvordan flatlock-sømmen sys. Vi vil nemlig trække den fra hinanden. For at kunne trække den fra hinanden, skal du bruge en dejlig løs nåletråd. Og vi vil egentlig præcis det modsatte af, hvad vi vil i en normal overlock-søm. Men hvis vores venstre nåletråd er for stram her, kan du ikke trække din søm fra hinanden. Nu er det nogle gange sådan, at når du sætter spændingen på 0 på Gritsn og Tjul og Orthonorthed, så er den nogle gange også faktisk meget løs. Men på de allerfleste maskiner har den alligevel altid en vis restspænding. Du skulle her på siden egentlig konstant kunne trykke på spændingsudløserknappen, så din tråd problemfrit hele tiden bare glider løst gennem dit spændingshjul ved nålen. Det går selvfølgelig ikke. Derfor er jeg jo altid ven med simple løsninger. Du tager et stykke tapeås og klistrer hen over spændingskanalen på din spænding. Så nu går jeg ind i forspændingen her foroven, så løber den her hen over tapen. Så helt normalt her nedenunder bag den sølvfarvede holder og følger sin normale vej videre til nåleøjet. Dernæst sætter vi konverteren på. I det ene hjørne har den en lille forhøjning, den skal bagfra ind i overgriberens hul. Det betyder, at du lirker den ind i den lille smalle fuge. Den skal stikke lidt ud bag til. Så trykker du den forreste del tilbage, så den klikker på plads i hullet bagfra. Men du skal sørge for, at den virkelig sidder i hullet, og ikke ligger underbjørkende. For at løsne konverteren igen bagefter, trykker du bare den forreste del let bagud, lirker den så opad og udad. Vi lægger vores stof ret mod ret, fordi vi vil se stigestinget, altså den pink tråd på højre side. Vores spændinger på den venstre nål har vi 0 spænding til at trække fra hinanden. Kører jo over tapen, og på undergriberen har vi spændingen på 5. Overgriberen bruges ikke, der har vi konverteren. Og de øvrige indstillinger differentialet har vi på jævn transport. Stinglængden på lige over 3.
Stingbredden på lige over 5, og kniven er selvfølgelig tilkoblet. Tilkoblet betyder køre med. Og det vi så får ud af maskinen ser sådan ud. Og når vi trækker det fra hinanden, dukker vores nåletråd op her. Og det ser sådan ud fra højre side. Og fra venstre side ser det sådan ud. Selvfølgelig kan du også sy fladloksømmen med 3 tråde, altid når den måske skal være en lille smule mere holdbar. Du kan også sy fladloksømmen kun med den højre nål, hvis den skal være tydeligt smallere. Og du kan bruge den både i tyndere stoffer og i tykkere. Der er rigtig mange ting, du kan lave med fladloksømmen. Du kan fx sy bånd eller blonder på med den. Selvfølgelig kan du også bruge dekorgarn på nålen, som her fx Madeira nummer 12. Du kan bruge den som raglan-søm, eller du kan også bruge den til kantninger, hvis du ikke har en coverlock-maskine, eller hvis kantninger med din coverlock ikke lykkes. Alle disse forskellige varianter vil igen sprænge rammerne for denne video. Derfor har jeg lavet 2 forskellige fitteds. Den ene er grundlæggende om fladloksøm, der handler det kun om teknikken til at indstille din maskine. Om den forskellige håndtering af de forskellige stoffer, relateret til hvordan du skal indstille din maskine. Og i den anden video, anvendelsesområder for fladloksøm, handler det kun om alle de forskellige varianter, hvilken trykfod du skal bruge for at opnå et bestemt resultat. Det bringer os også direkte til vores næste emne, for nu vender vi os mod trykfødderne. Vi tråder maskinen om til den 4-trådede overloksøm og starter med blindsømsfoden. At sy en blindsøm er faktisk slet ikke svært. Inden for haute couture sys den gerne i hånden, for ved blindsøm handler det om, at dit oplag, altså din søm, sys så fast, at tråden den sys fast med, ikke kan ses på retsiden. Fordelen ved at gøre det med overlokken, at du syr sammen og samtidig afslutter dit oplæg. Sværhedsgraden ved at gøre det med overlokken ligger i, at du skal passe på, at du netop ikke stikker igennem alle stoflagene med den venstre nål, for ellers ser man din tråd på retsiden. Når jeg syr en blindsøm, så folder jeg min søm om på forhånd, måler den ud, folder den om. Og når du så går til overlokken med det, så lægger du det i princippet på samme måde. Sådan ligger det originale oplæg. Så folder du det sådan opad. Lige her, hvor folden er nu, er din sykant, og lige her for oven vil vi straks lave vores afslutningssøm. Det handler nu om, at i idealfald kun et helt lille stykke af denne fold bliver fanget af den venstre nål. Og netop til det er vores blindsømsfod behjælpelig. Du har denne skrue her på din trykfod. Når du løsner denne skrue, så kan du skubbe hele denne forreste føring hen imod din kniv og skubbe den væk fra din kniv. For her foran har vi jo denne kant, og mod denne kant skubber du din omfoldede søm. Det vi vil afslutte løber her under denne trykfod. Jeg har altså nu løsnet min skrue, fordi man jo også kan bruge foden til rigtig mange andre ting. Men for at lave blindsømmen, skubber jeg den så langt som muligt til siden. Og strammer skruen igen. Så går man stoffet derind. Du ser, her ligger dit sømrum til sømmen, som nu bliver beskåret af kniven, hvor altså over- og undergriber lander på, og den højre nål. Og din venstre nål, ser man lidt bedre herfra, ligger nærmest præcis i den fortsatte linje med oplægget. Og hvis dit stof er lidt til tyndere, så kan du din føring også skubbe lidt længere mod højre. Jeg har nu bare flyttet den helt til venstre, fordi stoffet er så tykt. Det bliver nu klemt bagud mellem trykfoden og transportøren. Strækker sig, når det nærmest er under nålene, igen lidt ud mod højre. Og bliver så præcis fanget af den venstre nål. Meget vigtigt er, at du nu her med disse 2 fingre
skubber dit stof med fremad. Fordi det jo nu kun ligger her på dette helt lille stykke. Det ligger som altid der foran under den åbne kniv. Men hvis du nu ikke skubber det lidt med bagud her, så kan din trykfod ikke fange det ordentligt. Der skal du passe på, at du også virkelig bliver her i styringen. Indimellem skal du selvfølgelig helt sikkert kontrollere, om du for det første også virkelig har syet din ombukning fast. Det kontrollerer du ved at forsøge at trække sømrummet og ombukningen fra hinanden. Det skal selvfølgelig holde. Og hvis vi ser på retsiden, altså folder alt ud en gang, så må man netop se så lidt som muligt af nåletråden. Ideelt set intet. Jeg har jo nu her med vilje brugt hvid tråd på min venstre nål, for at man ville kunne se stingene igennem, hvis de der var synlige. Og det er virkelig ramt helt præcist, man ser ingenting. En ting vil jeg nu lige kort bringe frem igen, og det er noget, jeg først lagde mærke til, da jeg klippede i nærbilledet på computeren. Bare en grund til, at mange elsker Curlys videoer så meget. Her er et lille hul. Og dette lille hul kommer 100% derfra. At jeg åbenbart, da jeg skiftede min nåle til stretchnåle eller jersey-nåle, har taget fejl et sted. Det betyder, at den venstre nål helt sikkert er en universal nål. For universal nåle laver huller i strækbare stoffer. Her er de. Nu kan man selvfølgelig spørge, hvorfor havde hun universal nåle i? Helt enkelt, fordi jeg netop hurtigt syede dette eksempel til jer i slutningen af fladsømmen, og det er i vævet stof. Men hvis vi nu ser på vores blinde søm, så ser vi, at vi her faktisk har en blind søm. Og her på indersiden er den syet fast. Jeg kan ikke tage den af. Den her er virkelig rigtig fast. Lad os dernæst se på elastikfoden, som her og der også kaldes gummibåndsfod. Fordelen ved elastikfoden er, at du kan sy et strækbart bånd på med absolut jævn strækning. Og det er fx super nyttigt, hvis du vil sy leggings. Du behøver på ingen måde kun at sy gummibånd på med den. Men du kan sy gummibånd på i alle bredder. Du kan dog selvfølgelig også bruge fremelastik. Jeg har transparent elastik liggende her. Fremelastik. Et andet ord vil være fremilon. Før vi fører det ind i maskinen, lad os først se på, hvordan foden er opbygget, så du helt præcist ved, hvordan delen fungerer. Vi har en skrue her på foden. Med denne skrue regulerer du, hvor kraftigt trykket fra valsen er på denne nederste plade. Netop der fører du nemlig lige om lidt dit strækbare bånd ind. Hvis valsen trykker kraftigt på den nederste plade, kan du egentlig slet ikke løfte valsen op. Ja, hvis dit gummibånd nu var imellem, ville det blive holdt ekstremt kraftigt tilbage, og vil dermed have en meget kraftig strækning. Jo mindre din valse trykker på din plade, desto mindre kraftig er din stræk. For nu at kunne føre gummibåndet derind, løsner vi skruen tilstrækkeligt. Du skal dog passe på, at du ikke ved et uheld skruer den helt ud af foden. Så tager du dit gummibånd eller dit bånd, som du vil strække med, og lægger det så glat derunder. Det må gerne være her til højre ved kanten, men du lægger det derunder. Og vigtigt er, at der her bagpå stadig stikker nok af båndet ud. Det hjælper dig med positioneringen lige om lidt. Nu drejer du foden op og skubber bare her foran fra siden dit gummibånd ind i foden. Derved er det vigtigt, at dit bånd helt sikkert ligger helt op til kanten her. Og hvis vi ser på det nedefra nu, så ser du, at din nederste kant helt sikkert er derunder. Så drejer vi skruen lidt fast. Du kan selvfølgelig også gøre det i lukket tilstand, altså hvis du allerede har lukket dit gummibånd til en søm. Men vi ser nu først på, hvordan det gøres åbent. Du skal sørge for, at dit gummibånd selvfølgelig helt sikkert bliver under din fod. Og nogle gange er det sådan, at din fod ikke klikker på plads, når du sænker trykfoden.
Det kan dog ske, at du første gang skal trykke foden let eller holderen en lille smule op på foden. Så løfter du din trykfod en gang og tjekker, om din elastikfod også kommer med op. Så den flugter lige med foden i højre side. Og sænker først fod. Så lægger du dit stof med retsiden nedad og skubber det nu ind under foden fra siden. Det vil sige løft trykfoden. Elastikbåndet her foran, det er selvfølgelig lidt sværere med et bredt elastikbånd end med et smalt elastikbånd. Det vil sige, at stoffet skal selvfølgelig skubbes helt ind under foden. Og begge dele skal flugte pænt med kanten i højre side. Jeg syr gerne sådan noget i kniven. Det betyder, at jeg ikke lader mit stof blive skåret af. Men syr, så jeg nærmest fører stoffet langs knivens inderkant. Ellers skulle man starte anderledes, så du ikke syr skævt ind i dit stof. Og så regulerer du din skrue, det vil sige, at du indstiller, hvor kraftig strækket skal være. For at finde det rigtige stræk til dit projekt, kan jeg kun anbefale, at du syr et par stykker på 10x10 eller 10 cm i længden, og altid med forskelligt stræk, så du præcist kan teste, hvor meget elastikbånd du skal bruge for at opnå det rigtige mål til sidst. Og så gør du faktisk ikke andet end at give gas. Maskinen er trådet til 4 tråde overloksøm. Alle trådspændinger er på 4. Jeg skal selvfølgelig ikke trække i stoffet eller i elastikbåndet nu. Da elastikbåndet nu bliver trukket mere eller mindre kraftigt fra hinanden under syningen, har jeg selvfølgelig indstillet en stinglængde på 4. For mine sting bliver alligevel meget tætte lige om lidt. Fordi det bliver trukket fra hinanden, springer tilbage efter syningen, og så får jeg altså en meget tæt stinglængde. Nu mærker man her, når jeg begynder at sy, trykker min valse så hårdt på mit elastikbånd, at elastikbåndet slet ikke rigtig vil igennem. Derfor er det meget vigtigt, at du koncentrerer dig om, at dit elastikbånd bliver derude i højre side. I nødstilfælde trækker du det lidt herover, altså kun i kanten. Og skal selvfølgelig samtidig passe på dit stof, så det også bliver liggende glat ved kanten her. Det vil sige, overdrevet sagt, syr du sådan her. Elastikbåndet mod højre, stoffet mod venstre. Overdrevet selvfølgelig skal begge dele blive ved kanten. I praksis ser det sådan ud. Først så går this elastik eller stof. Sådan. Og nu kan jeg sy løs her. Og resultatet ser sådan ud fra indersiden. Stoffet lå selvfølgelig med vrangsiden opad. Og fra den side ser det sådan ud. Og når du så strækker det, så kunne du coverlark henover igen og have en vidunderlig bred leggingslænding. Den næste ting, vi skal se på, er rynke med overlokkeren så af. Fordelen ved at rynke med overlokkeren er selvfølgelig helt klart, at du syr sammen og overlokker i en arbejdsgang. Vi ser her under griber sømmen, ikke? Logisk nok, det er jo Y-former. Og vi ser her overgriberen. Og dermed også nåletrådene. Vi har vævet stof i et stykke syet sammen overlokt. Hvordan du får en så pæn overlok-afslutning uden løse løkker, hvilket er særligt vigtigt, hvis man for eksempel syr en halskant på. Det har jeg forklaret helt præcist i videoen Bedre syning med overlokkeren. Der finder du også flere andre syteknikker med overlokkeren, som for eksempel pæne yderhjørner på musselinstof med rullesøm. Som for eksempel en pæn rullesøm-afslutning inde på et tørklæde, pæne inderhjørner og meget mere.
Vigtigt, og det er altid linkningstykser med. For hvis du kommer over på højre side af kniven, altså nærmest forbi knivens skærested mod højre, så risikerer du at ødelægge griberne. Du lader altså altid din kniv køre med. Til rynkning er der her, eller til rynkning er der her, denne rynkefod og rynkefødderne. Egner sig eller kendetegnes ved, at de består af 2 lag. Det lag, du rynker, fører du her helt nede mellem den plade og transportøren. Og det lag, der ikke skal rynkes, altså det, der skal ligge glat, kommer herop i foden og rører stort set slet ikke vores transportør. Her i dette eksempel er det altså sådan, at det mørkeblå stof naturligvis lå nederst. Og det ikke rynkede stof ligger øverst, og stofferne ligger naturligvis ret mod ret ovenpå hinanden. For du vil naturligvis have din søm liggende indvendigt. Vedrørende maskinens indstillinger har vi trådet den 4-trådede overloksøm i. Spændingerne øget på nålene, så reducerer på griberne grib på griberne. Og på vores side en meget bred søm. Vi har en meget lang søm. Vores kniv er naturligvis tilkoblet, og vores differential er på 2. Hvad betyder et differential på 2? Helt præcist. Bagtil er den bagerste transportør stort set kun halvt så hurtig som den forreste, og stofferne skubbes maksimalt kraftigt sammen. Du kan præcist regulere din rynkestyrke med 2 komponenter på maskinen. Nemlig for det første ved at sætte din stinglængde ned, eller ved at trække dit differential lidt længere ned. Så til 1,8 eller 1,5. Jo længere du går mod jævn transport, desto mindre kraftig bliver din rynkning. Du kan dog også påvirke din rynkning med en tredje komponent, eller rettere sagt ikke påvirke den. For jo tykkere dit stof er, desto dårligere reagerer det på transportøren, eller rettere sagt på differentialet. Har du altså et tykt stof, kan du kun rynke det ret dårligt, fordi det næsten slet ikke reagerer på differentialet. Og har du et meget tyndt stof, som en bomuld eller en batiste eller organza, så kan du rynke det helt vidunderligt. Foden er lidt svær at sætte på maskinen, fordi den er relativt høj. Du skal altså trykke den en lille smule ned, sænker så trykfoden og lader den simpelthen klikke fast her i denne lille bro. Det blå stof, der ligger nederst, skal naturligvis være længere end det stof, der ligger øverst. For at stofferne ikke skal glide væk under foden, når du slipper afsted kort vej. Drej håndhjulet en lille smule hen imod dig, indtil nålene har fikseret stoffet. Og så skal du ikke gøre andet end simpelthen bare at føre dine stoffer, så de løber jævnt ved siden af kniven. Hvis du kommer et lille stykke til højre, er det ikke slemt, for så løber de jo ind under kniven. Og sådan kommer stofferne ud af din maskine. Du opdeler så både din søm og din flæse i ensartede sektioner. Kan så ikke arbejde helt så kraftigt med differentialet, eller du laver nogle sygeprøver for præcist at teste, hvor kraftigt dit pågældende stof reagerer på indstillingerne af stinglængden og på indstillingerne af differentialet. En anden fantastisk teknik, du kan lave med din overlock, er at paspellere. En paspel betegner en forhøjning i stoffet, som regel farvemæssigt skiller sig lidt ud, og som nogle gange også skal give lidt struktur. Fordelen ved at paspellere med overlocken er, at du kan lave en strækbar paspel. Det betyder, at du også kan bruge den til f.eks. at paspellere den nederste del af et ærme. Du kan også sætte den ind i delingen ved den øverste kant af din krave. Du kan sætte den ind i forkanten af hætten, og. Der er rigtig mange marker, der har muligheder for, hvor du kan bruge
en paspel. Du kan naturligvis lave paspiller selv. Du kan også paspellere om hjørner. Du kan også lukke rundt. Og. Jeg har lavet en hel paspelvideo, hvor det kun handler om den slags ting. Men her viser jeg dig i hvert fald, hvordan du kan bruge din paspelfod. Det særlige ved din paspelfod befinder sig som så ofte på bagsiden. På bagsiden har vi nemlig en rille, og gennem denne rille løber din paspel lige om lidt. Hvis du paspellerer, skal du absolut en fod med denne rende. Gennem randen løber din paspel. Vil du paspellere med en fod uden denne rende, vil den glatte sol ligge oven på din paspel, og til højre og venstre ville foden hænge i luften. Hvilket igen betyder, at du har en meget, meget dårlig til slet ingen transport bagud. Min stingbredde er også relativt bred, fordi vi ikke vil beskære sømrummet på paspelen. Den skal jo helt sikkert køre rent igennem. Og der har vi selvfølgelig brug for tilstrækkelig plads. Samtidig vil vi selvfølgelig, når paspelen er foldet ud, absolut ikke se den venstre nåletråd. Vores kniv er et teakop. Og vores maskine er trådet op til en 4-trådet overloksøm, og alle trådspændinger er på 4. Du monterer foden på maskinen. Derefter lægger du det første stoflag med vrangsiden nedad, retsiden kommer opad. Stoffet er selvfølgelig under kniven. Kantmåns går på det stof. Paspelens sømrum ligger væk mod højre og støder ideelt set ind mod kniven indvendigt. Og så kommer det andet stoflag med retsiden nedad oven på paspelen og det første stof. Det betyder, at de to stoffer ligger ret mod ret, og paspelen ligger præcis i midten. Vigtigt er, at din paspel stikker et lille stykke ud bag foden. For hvis din maskine ikke transporterer alle 3 bagud fra første sting, har du ved at holde fast i paspelen bag foden mulighed for at hjælpe de første sting lidt manuelt med at blive transporteret bagud. Derudover bruger du selvfølgelig altid din venstre lange og ringfinger til at hjælpe alle lag jævnt med at blive transporteret bagud. Og sådan ser resultatet så ud. Til sidst i videoen tager jeg dig endnu en gang helt dybt med ind i min egen verden. Vi vil se på Parler Pilotfoden, og denne verden, som jeg tager dig med ind i den findes der ikke længere konventioner. I denne verden findes der ikke længere forudbestemte spændinger, og intet, hvor tingene er, som de almindeligvis skal være. I den verden findes der faktisk kun planen i hovedet om, hvordan tingene skal være til sidst, og det tekniske udstyr overlockmaskinen, der fungerer præcis med sine funktioner, som den skal. Det vil sige, at vi ser på Perle- og Pilotfoden. Fordi jeg ser ikke beslutte for, hvilken af de mange teknikker vi har med denne fod ikke kun valget mellem forskellige sømme, f.eks. rullesøm, overkastningssøm, flatlock-søm, venstre nål, højre nål, 2 tråde, 3 tråde. Men vi har også et stort udvalg af forskellige bånd. Så jeg startede først med at indstille maskinen til den 3-trådede rulle, til den 3-trådede flatlock-søm. Det er den søm, som vi jo ikke så på før. Jeg har vist dig indstillingerne øverst.
Vigtigt er, at hvis du overtager denne indstilling, at du også overtager præcis garnene med hensyn til tykkelse. Jeg havde en broderitråd på venstre nål. Serafil er et meget tyndt silkegarn eller et polyestergarn, som man dog især bruger på overlokken til at sy silke, organza, batist og alle disse tynde stoffer med. Du kan også absolut fremregne bruden på undertråden, hvis du har en broderimaskine. Ja, jo, det ordentligvis. Det fungerer fremragende. Hvis du ikke har en ekstern trådrulleholder, stiller du den her på din overlok, går herop gennem galgen, stiller din broderimaskine ved siden af, kommer så herop over, går gennem spolen på din broderimaskine og spoler den så op som undertråd. Det fungerer virkelig fremragende. Jeg har den i indstillingerne, som du ser øverst på undergriberen, og resultatet er denne søm. Man ser her helt præcist, hvilken tråd der er hvor. Her er min venstre nåletråd, her er selvfølgelig min overgriber, og her helt let på kanten er min undergriber. Derefter, fordi vi jo vil se på perle- og palletfoden, lod jeg et palletbånd løbe igennem der. Det ser allerede flot ud, men man ser, fordi garnet er for tykt, kun lidt af paletten. Er altså ikke noget, i hvert fald ikke til her og nu. Derefter erstattede jeg den tykke Madeira dekorgarn med broderitråden, som nu også står her på. Og lod dette bånd her, et satin gavebånd, løbe gennem foden. Så godt ud, men ikke perfekt, fordi jeg har alt for meget plads her på siden, hvor man ser stoffet igennem. Derefter placerede jeg min nål det rigtige sted, det vil sige ud til venstre, ind til højre. Gjorde det samme igen, og opnåede derefter denne søm her. Derefter indstillede jeg maskinen til rullesøm. Og da jeg var i fladsømmen før, lod jeg bare min tabs side, hvor den var, nemlig her ved den højre. Nål, og i stedet kom mine 2 griber til rullesømmen. Det vil sige, at jeg indstillede dette perlebånd med en ekstremt løs højre nåletråd. Og det ser man selvfølgelig også her forneden, fordi vi her har en slags zigzag. Hvis du vil lave sådan noget, og du vil have, at dit perlebånd faktisk hænger helt ned på den måde, så skal du give din nål lidt spænding. Det synes jeg var godt, men det faldt mig ikke nok i smag. Jeg vil nu her sy et pailletbånd som afslutning på en jersey, og det skal sys, så det hele er bøllet. Det vil sige, du sætter din højre nål i. Så indstiller du din maskine, ligesom jeg har den her nu. Dog har jeg ingen spænding på den højre nål. Min tape sidder der stadig, og tråden løber hen over den. Du trækker din stingbrædtunge tilbage. Vi vil jo lave rullesøm. Og dine indstillinger her på siden er differential på 0,7. Så det hele trækker sig pænt fra hinanden. Vi trækker dog stadig i jerseyen. Så indstillede jeg en meget lang stinglængde. Senest der mærker du, at vi slet ikke følger konventionerne mere. Fordi vi syr godt nok en rullesøm med tilbagetrukket stingbrædtunge, men har alligevel lang stinglængde, for vi vil jo ikke stikke vores pallet i stykker, så falder den af. Kniven er i hvert fald slået fra, fordi den ellers ville slå mod foden nedefra. Du kan ikke sy med perle- og paletfoden, når kniven er slået til. Og vores stingbræde er indstillet til rullesøm. Det særlige ved perle- og paletfoden er, at den har sådan en rille her. Og gennem denne rille kan du lade alle mulige bånd løbe igennem. Det vil sige, uanset om du har paletbånd, eller om du har perlebånd, eller et satinbånd, alt muligt, eller et snørebånd, eller noget andet, du kan lade alt løbe gennem dette bånd. Du sætter foden på maskinen, fører dit pailletbånd gennem åbningen, og lirker det ind under den bageste del af foden, og lægger det foran i din rille. Så lægger du dit stof med retsiden opad.
og laver først 1-2 forsigtige sting. Du skal sørge for, at dit stof i hvert fald flugter med foden her på siden. Planen med de første 2-3 forsigtige sting er, at du vil fange dit stof med trådene. Så nu er vi inde. Men det står altså forbundet med perlebåndet. Nu tager du dit perlebånd bagpå, og jeg har jo her mellem de 2 fingre har jeg nu mit stof. Og gennem de 2 fingre lader jeg palletbåndet løbe. Så jeg går nu lidt tættere på her og trækker Joshin så langt, lægger den ned, og du skal komme herned fra. Det ved, at du dit stof ud bagpå. Du må ikke rive, men du skal tage imod det med lidt træk. Sådan et perlebånd har jo altid 2 sider. Altså sådan, at man ikke ser den i søm, men det kunne du selvfølgelig også. Det er jo alt sammen smagssag. Før vi nu kommer til slutningen, viser jeg dig lige hurtigt, hvordan du holder din maskine ren. For jo bedre du holder den ren, og jo oftere du indimellem smører den, desto længere har du glæde af den. Du tager din affaldsbeholder af, åbner maskinen, så skruer du stingpladen af, og her er det vigtigt, at du kun skruer denne skrue af, og ikke den lille, der sidder ved siden af. Du tager hele stingpladen af, og pensler det indre rum rent med den lille pensel. Få alt støvet ud, når støvet er væk, men virkelig også først, når det er væk. Kommer du en lille dråbe olie på dette sted på den øvre griber. Derefter kan du lukke maskinen, sætte affaldsbeholderen på igen og øse videre med det samme. Jeg håber, det har været sjovt for dig, og du har lært en hel masse nyt. Ikke kun om din maskine, men måske også om selve syningen. På Curlys Facebook-side viser jeg altid gerne andre teknikker, nye forarbejdningsmetoder, andre garner og på en eller anden måde alt omkring overlock og cover. Også på hjemmesiden i bloggen er der altid nyheder at finde. Og hvis du altid gerne vil være helt med fremme, så vil jeg blive meget glad, hvis du abonnerer på nyhedsbrevet. Du finder Damen med avisen direkte på forsiden. Ligeledes på forsiden finder du her øverst kategorien Freebies. Og under Freebies finder du ikke kun en gratis video af og til, men også denne her. Du kan lægge den i din konto direkte via indkøbskurven fra 0 på år. Du kan finde din videokonto her under min Curly. Dine videoer finder du naturligvis under kategorien Videotek eller Mine videoer. Og fordelen ved videoerne, der ligger her, er, at du kan springe fra kapitel til kapitel, og ikke altid skal scrolle gennem hele videoen, hvis du har brug for et bestemt emne. Du klikker bare på emnet og lander i videoen præcis der, hvor det interesserer dig lige nu. Åbent udstyret har, og jeg personligt siger også tak til firmaet Gritsner for, at de havde tillid til mig til at lave denne video her. Jeg ønsker dig god fornøjelse med syningen, held og lykke, og ja, måske ses vi igen på et tidspunkt. Vi ses snart, farvel.